Hvorfor kaster jeg med smågris? Er det for at få rolige gris? Er det for at få mere kød på grisen? Eller er det for at forhindre ovnelugten i kødet? Hvad er et fossilt brændstof? Er det gamle rester af dyr og planter, der kan omdannes til olie og benzin? Alt, der kan afbrændes og omdannes til energi? Eller er det koldpresset restolie, der omdannes til olie eller benzin? Et fossilt brændstof. Korrekt. Hvad er forskellen på grundvand og overfladevand? Der er faktisk ikke nogen forskel. Det er bare forskellige ord, der dybest set dækker over det samme. Eller er det grundvand, der kan være havvand, og overfladevand er drikkevand, der ligger under overfladen? Eller at grundvand findes i jorden, og overfladevand findes i jordoverfladen, for eksempel havvand? Er spørgsmålet forstået? Okay. Vi tager ikke det. Ja, godt. Nej, nu...